espresso? Jeg har ikke lavet det. Du har ikke lavet det? Lort altså. Har du tænkt dig at lave det nu? Ja, det ved jeg ikke. Jeg skal til curling. Jeg er lidt underlig. Du må godt lige sende det. Og så valgte mig. Se en flot halskål. Må vi se? Kom nu, lad os lige se den. Ej, den er flot. Din kærestes. Har du en kæreste? Nej. Er du måske bøsse? Nej. Jeg tror også, du er bøsse. Så kom nu, hvad er det? Det var den igen, det var min mor. Ej, slap af en svans, han er ham, der valgte mig. Jeg synes, han så ret ked af det. Han er totalt tydet prins. Hey, giv mig lige din telefon. Hvad skal du? Du skal altså ikke skrive til Valdemar. Ej, hvad skriver du? Hej taber. Hvis du vil have din bøssehalskæde tilbage, skal du bevise, at du godt vil have den. Vi kan godt bruge lidt underhold. I morgen i det store frikvarter skal du smide tøjet og løbe gennem skolegården. Så møder vi dig i cykelskuddet, hvor du får din halskæde tilbage. Vent. Må jeg gøre det? Tak. Jeg kan selvfølgelig ikke lade være med at grine, når jeg ser det. Nej, fuck, det var griner. Jeg tror, jeg har set den 20 gange nu. So beautiful.